Det er altså penge. Der er noget med nøgler og lidt påklædte kvinder hænger stadig i mange frokoststuer. Nogle ser det som en naturlig del af en håndværkerkultur, men for andre, ja, der er det både forældet og sexistisk. I skal bare lade dem være. Altså, de har ret til at have deres nøgenplakater. Og det er synd for de der værkstedsmekanikere, at de ikke får noget dejligt ung fise. Så skal I tage det sidste fra dem, som de overhovedet har, ikke også? VVS og metalbranchen. En kampagne i gang under overskriften Kom og tag mig ned. Vi skal ind i Martin Winters frokoststue. Han er mekaniker og er billiften autoværksted i Røde Kro. Man skal have en kaffemaskine, man skal have et køleskab og så gerne en god kalender at kigge på, som vi også har, ikke? Men hvorfor kan I ikke have en blomstermark eller sådan noget? Det er vel også pænt at kigge på. Altså, hallo, prøv lige at høre, altså. Det synes jeg ikke. På værkstedet er to mandlige medarbejdere, og for dem er en plakat på væggen ganske uskyldig. Så nogle af dem er gamle kalender, vi har hængende, fordi de må ikke produceres mere. Så lad være med at glo på det i møgkælder. Så vi må nøjes med nogle genudsendelser. Men snart skal der måske tapetseres lidt mere sobert. Brancheforeningen Teknik Arbejdsgiverne har sat skub i en kampagne, der populært sagt vil have de nøgne damer ned fra væggen. Det er nogle værdier, kan I ikke bare lade dem være? Det er, du er sgu en møgkælling. Vi skal sikre, at alle bliver respekteret for det, de er. Det siger, det er et gammelt kulturleven. Der var også mange, der siger, jamen så hører det sig jo til. Ja, men det har vi jo det røg jo også. Da jeg startede i lære i 35 år siden ude på Tele Sønderland, der måtte man både ryge og drikke på arbejdspladsen. Det må man heller ikke med i dag. Men tegnestifterne sidder godt fast. En rundspørge fra Foreningen for Byggeriets Samfundsansvar viste tidligere i år, at nøgenkalender er udbredt i 13 ud af de 20 største entreprenørvirksomheder i Danmark. Som vi har med hængende i værksted, fordi det er ikke alle, der synes om det der. De skal da bare blande sig udenom, så kan de gå der smage, hvis de ikke kan lide de billeder. Og her er det uvist, om det bliver et arbejdsliv uden kalenderkvinder i kantinen. Jeg har ikke noget råd, men hvis Line hun synes, det er forkert, så selvfølgelig... Nu må de ikke engang have lov til at drømme om en kønskvinde. Det er jo den der kultur med, at der har jo altid været en. Så det... Jeg er ikke så meget imod dem. Eksperter har påtalt, at plakatkulturen kan give rekrutteringsproblemer. I forvejen er der kun 4% kvinder i håndværkerfagene. En gammel MZ-motorcykel. Ja, det er synd for dem. På autoværkstedet i Røde Kro bliver plakaten foreløbig hængende. Jeg har en masse andre gamle reklameskilt. Ja, det skal de sgu da ikke bestemme. Som jeg samler på også. Men han har sikkert aldrig nogensinde haft en køn kvinde, da han var ung. Og kampagnen for at få sagerne ned fra væggene, den går ud til 4.000. Det går, og kampagnen er gået ud på at få endnu mere op at hænge alle steder. Er der ikke mere TV-avis her og nu? Nej, det er sgu også glad for, at der ikke er. Til vores værme først.